puntata. Ciao, fa miracoli. Ciao, è Piaggio. Sikke en forløsning. Prøv at se, hvordan Ivanovic helt ubesværet fører pucken frem over isen. Han har lige det ekstra gear i forhold til modstanderne og lægger elegant pucken ind over stregen. Hvor er det smukt. Faktisk starter det med, at Ivanovic stjæler pucken fra Isaksson helt ned i den anden ende. Og så giver han den ellers fuld gas, uden at kigge sig tilbage. Spil på fodbold, håndbold og tennisbold på Oddset. Dagpolle, hvad har du taget mobilers med? Nej, men jeg har taget dag her med. Nu skal du tage dig sammen med den mobilers. Au! Au! Farvel, Polle. God aften. Ja, der er jo det, Polle. Jeg kan ikke helt ud af det. Hvad er det, du ikke kan finde ud af, Polle? Jeg kan ikke helt ud af det der med mobilers. Jamen, det kan jeg da hjælpe dig med. Først skal jeg lige vide, hvad er det for en telefon, du har? Det er sådan en mobiltelefon.